lave de der forskellige dans. Ja, nu må du stoppe. Nej. Jeg havde lige glemt, at vi sad og spillede med alt muligt. Jeg håber lige. Nej. Nej. Hvad så? Prøv at se eventsene. I hope you meet him. Men der er scrap outside, mand. Hey yo! Catch me outside, how about that? Jeg kan ikke huske vejen i den her map. Jeg kan godt huske vejen. Ej, man kan jo næsten ikke løbe, mand. Ej, hvor fuck har vi sat sprint mod på? Hvor er det sjov, mand. No way, Vikas. Hvad for en knap er det for at lave de forskellige emotes? Det kan jeg ikke huske. Jeg kan godt huske det. Den der lige under escape, den der med alle mulige mærkelige tegn på. Ja. Jo. Jo. Så. Ja tak. Oh my god. Ikke det her map. Hvad? Ja, du troede lige du kunne lade. Nå. Creepy elevator. Der er landmine. Det er der. Jeg tror jeg går herned. What the fuck var det der? Ja. Flaske. Hvad fuck er det der? Hvad? Vent, hvad? Vent, flik her? Huh? Fuck er det? Jo, den er sej. Hvad er den værd? Kan du høre det her? Ja, det er den. Oh my. Ikke gå den vej. Det værste er, at jeg lige gloet på den, og så der er en mere her. Eller ikke gå den vej. Jeg venter bare lige til, at den går ned. Ja, same. Hey, der er en fisk. Hey, der er en fisk. Jamen, jeg har en nøgle. Kan du ikke tage nøglen? Jeg kan ikke passe den. Jo, kan jeg da i hvert fald. Men er din... Shit. Damn. Jeg kunne bare lige høre det der shit over mig. Nej, Lukas. Der er sten, der gnider. Der er sten, der gnider. Hvad? Nemt. Jeg kan ikke se noget. Jeg kan ikke se noget. No fucking way, jeg lige gør det der. Der er bare tøder inde, mand. Nah. Hallo? Der er no fucking... Der er meget inde, mand. Lukas! Hvor er du? Lukas! Ja, du tror stadig her liv. Hvad fuck er det for en grotte? Hvad fuck? Ja, der tror jeg ikke du skal være. Bare hul ned i jorden. Damn. Lukas! Lukas! Nej. Lukas! Lukas! Hallo, Lukas! Lukas! Er det lige en mimik, man gør mig? Fuck, hvad er det for et weak ass hop? Det ved jeg da ikke, mand. Lukas! Åh! Nå. Nå. Hallo, du græder, hvis du ser den måde, jeg dør på. Eller døde på. Æder med en pinlig. Fucking save. Det gør os alle sammen, der kan være gode, jo. Nej, desværre. Så god er jeg heller ikke. Moons. Det er ikke blevet scrap ud af det der. Hvad siger du? Vent. Hov, bra. Jeg sagde, vi får ikke noget scrap ud af det der. Nej, du skal sgu bare lade være med at dø hele tiden. Åh. Så for satan. Så er bussen mig klar. Nej, det må man stadig ikke sige. Hvad er der af forskellige ting? Jo. Skal vi spille seng, saks, papir? Ej, jeg er lige bing til længe her. Jo.
lad os gøre det. Det er page 3, mand. Det er page 3. Ja, Den hedder APS. Oh shit, jeg trykker for hurtigt. Nå, bare gør det. Ja, 3, 2, 1. Wow, det var vi eddermame dårligt til. Lad os lige gøre det igen. 3, 2, 1, nu. Jeg står inde i væggen. Perfekt, du. Ja, jeg ved ikke, jeg står inde i væggen. 3, 2, 1, nu. Ja. Nej. Saks. Fuck dig. Du taber. Nej, nå. Du har en pistol i siden, hvorfor bruger du den Hvad? ikke? Det har du sgu da. Ja, men min det er en vandpistol. Nå. Ja, min det er nøf. Prøv lige læs. Den, bare begge to egentlig. Clown Fiesta. Clown Fiesta, hvad fuck skal det betyde? Ja, men så nummer 2, den lyder altså lidt voldsommere. Vicious. Ja. Jeg ved ikke, hvad det skal betyde, men det lyder ikke sjovt. Det ved jeg ikke, men det står også pænt meget forkert. Inside, der står INS, die. Yes, ja tak. Ins die. Ins die, mand. Ja tak. Han lavede, prøv at tænke på, han har bare brugt, jeg ved ikke mange timer på at lave den her mod her, og så laver han stavefejl. Det er fandme øve. Det er mega godt. Ikke, nu stopper det. Jeg gider ikke den her, jeg stoler ikke på det. Nej. Der var bare ingen af os, der stolede på det der. Yes. Der er ikke noget. Se. Wow. Fedt. Hvor er du sikker, om du er safe? Nå. Skal vi kukke noget med? Nej, det må man ikke sige. Nej, det må man ikke sige. Det er bare... det er bare dansk sodavand. Det er det faktisk. Det er dansk sodavand. Se, du har det i hånden. Se, du har kukket det. Prøv at se den anden. Ja, der har du kukket det. Det ligner bare sådan en lort i glas, altså hvad fuck. Altså, hvad? Oh my god. Det var den mest... Kan man komme ned? Ja tak! Bruh. Så kan man bare høre dig siden snap. Jeg skulle lige kigge, mand. Og jeg skulle være sur, hvis jeg ikke svarer, mand. Der var eddermame mange af dem. Er du stadig i live? Hallo? Er du stadig i live? Julio. Ja, det var jeg tager dig, bare rolig. Vent, er det en kat? Sorry, jeg tager dig ikke lige med. Bruh. Gider simpelthen ikke det der lille svamp der. Ej. Nej. Nå, Jules, hvor er ude? Yes. Hvad fuck var det, der sprang i luft? Det lyder som om, der sprang i luft. Så tænker jeg, at vi tager den her kat hjem. Oh shit, og selvfølgelig har jeg ikke mere nej! Døj. Hey, jeg kan høre noget ordentligt. Jeg tror jeg faldt vildt. Så. Så må jeg gå ind igen. Nej. Vi spiller den safe. Nu har vi skaffet os en kat. Det må være rigeligt. Allerede mere støj, end hvad vi har brug for. Okay, så får man bare 3 år.
i sidst, Fløj. Der fik jeg også se. Og dum. For kæft. Nå, Ja. der er en dag mere. Men vi har penge nok. Vi har allerede penge nok, ja. Men vi skal have noget gamble for, så nu skal vi ind og så støtte vores ludomani. Ja, vi skal skaffe en masse dungeons. Confirm. Men kan man bruge katten til det der? Det ved jeg da ikke. Nej. Kat har selvfølgelig ikke brug for batteri nu, hvis det er idiot. Nej, hvorfor? Hvad? Det kunne da godt være, man kan lige så Hvor godt skal de prøve. op henne? Ja. Hvad? Hvor skal de op henne? Au. Weapons of War, move. Jeg kan ikke lide, vi har fået 3 events, og de alle sammen er pisrøde. Og de lyder ikke særlig sjove, nogle af dem. Kan det ikke bare være grøn i lortet? Altså, hvad skal det En her? delikatesse? Der er bikup, den gider jeg ikke hen og sige hej til. Jeg tror også, det er den her vej, faktisk. Nøj, vi kunne virkelig godt bruge noget mere stamina end det her. Og et husdyr skills. Jo, for helvede, vi skal skills. Stamina er fuldt Nå, op. der. Tak. Så Så. er der Ja, stamina. tak. Nå, Lukas, hvis du lige kigger på events, ikke? Og så scroller lige ned til den sidste event, vi har. Der er også rød, mørkerød. Men hvorfor, Den hvordan lyder skulle du cool. ned? Hvad? Piltast ned. Oh, shit. It usually keeps it. Huh? Hvad skal det betyde? Det kan jeg ikke lide. Nej. Den må du selv lege med. Kom bare ud. Hvorfor er der en der lyser rødt her? Er det... Hvad? Hvorfor er det teleporteret? Er du Julius? Ja, det er den, der ser jeg ved godt. Jeg har nøjer på, men jeg har set mange ting, der Hvad fuck var det? Dårlige events. Hvad er det der? Hvad er det der? Julius? Hvad? Vi ses. Hvad? Nej, Julius! Julius! Hvor er nødgangen? Jeg gider ikke den, jeg skal ikke den der. Jeg gider ikke. Hallo Julius? Hvorfor blev han af? Nah. Hvorfor gik jeg tilbage til den, der eddermame også dumt? Kan den gå op og stige? Nødgang. Så jeg håber ikke, den der den kan komme op og stige, så er jeg done. For satan. Hallo Julius? Fuck er det der? Julius? Right. Hey yo! Mandellas. Pigt. Nej, men smider lige det hele. Okay. Vent, hvad? Der er noget, der lige lyser grønt. Fuck det. No way, det... Okay. Right. Vent, jeg har sgu da nøje på mig. Hey! Vi skulle også have noget game for flere modeller, så let's go. Jo. Episk sted, der. Gå væk! Mandellas. Kan den komme ind? Let's go. Julius? Hallo? Bro is gone. Jo. Så er vi den, der er smuttet. Men hvad fanden er mest værd? Ja, vi kan egentlig bare smide lort ud. Det var eddermame dårligt gjort, det der. Lad os prøve med næste. Super! Det kan man sagtens få. Så hvordan kommer jeg tilbage? Den vej. Fantastisk. Hallo Julius, er du stadig i live? Julius? Julius? Hey!
absolut ventet, mand. Men fuck. Men du sidder oppe? Ja, jeg sad oppe og spillede banjo. Jamen, jeg har mere loot derhen. Nå, men så kan man med. Der er kun 2 tilgængelige. Jeg sidder fast på en eller anden væg af en eller anden grund. Det er bare fordi, jeg gad ikke lige dræbe mig selv, hvis nu... Den er her igen. Er det ikke efter dig? Ja, det ved jeg ikke. Den stoppede, da jeg gik op ad en stige, tror jeg. Men herover væggen. Det er halvvejs ned ad væggen. Den er hurtig, den der. Ja. Sådan der. Så har jeg tingene. Så det var alt, der var deroppe. Så ved jeg ikke, om vi tør gå ind af den originale indgang igen. Vi kan også bare sige, at det var det for nu, hvor vi har hentet Ja, super. Så kan vi også gamble. Fordi den der, den er ret ulækker egentlig. Jeg har aldrig set den der før. Det der beehive, det er også bare 55 værd, men man gider ikke at satse. Man ved godt, hvordan det ender, jo. Nej! Hallo Julius? Kan... Gunshot? Ja, hvad? Huh? Okay. Der er lige ventemusik. Ja, jeg er med. Jeg kan ikke lyde af, det er hæsligt. Du skal kraftedeme sige, at mit musik lyder hæsligt. Eddermame ikke over. Det er helvedes til. Hey, hvad? Syg guitar egentlig. Men, hvordan? Jeg så lige... må jeg egentlig komme ind igen, eller? Tak. Jeg har skaffet os en masse Mandellas. Mandellas. Stamina. Mere. Det var jo godt, du lige siger det. Stamina, og så trykker jeg -5, er jeg dum, eller hvad? Ja, du er mongol. Det er præcis det, du er. Undskyld, jeg kan ikke gøre for det. Hvad står jeg og peger for? Company. Ja, der er ellers så sjovt ting her. BC, Lucas. Report to the company building immediately to sell your scrap metal and other goods. You have 2 days left. You can use the terminal to route Vi skal sætte 130. Det her, det er... 130. Det her, det er 100. Og så skal vi bare have 30. Ja, perfekt. Sådan der. Bum. Dem her. Okay, super. Og så resten det gambler vi for. Det lyder sgu som en god deal. Ja, det er en god deal. Nej, nej. Nej. Jeg kan ikke lide den her leg. Var det nok? Jeg kan ikke lide den her leg. Det må det være. Kom nu. Jo, det kan kun være nok. 105. Ja, tak. Gambling. Vi gør bare som sidst. Vi tømmer bare de her værdier. Ja, er det bare ude i tiermønter, eller hvad? Ja. Yes. Ja, tak! Okay, den kan ikke gambles med for. Okay. Sådan der. Der skal der gambles. Jeg laver fuld blackjack på. Altså, den der kat synes jeg lige, vi skal beholde efter. Der kommer dealer på, mand. Hvad? Hey! Okay, det er faktisk den fedeste dealer ever. Han opdaterer. Godt nok. Det er faktisk luksus. Nej. Jeg skulle til at sige, at jeg ville gå all in på rød, men det er nu orange, kan jeg se. All in på orange, ja tak. Skal du huske sidste gang, du gjorde det? Ja, det virker. Så der. All in på orange. Yes. Det virker altid. Kom, bare boss. Nej, han har 11. Jeg løg muligvis. Det virkede ikke. Kan jeg gamble min kat væk? Jeg gambler katten væk. Gambler katten væk. Af med katten, du. Vi ses, kat. Det er fandme lækkert, det der. Min kat blev lige mere værd. Luksus. Jeg tror, det bliver den samme igen.
Og så kat. Du giver mig held. Jeg kan mærke det. Hvad så? Jo! Ja! Okay, det er faktisk kun gode kort, det her. Altså, kat giver mig vej. Yes, stand. Vi tager den samme igen. Kom så, katten vis. Jo, du har faktisk en pis. Nå. 10. Hvad? Du landede ikke lige på den. Nej, kat! Ja, Nu skal du henrette. Jeg vandt 2. Jeg henretter katten. Altså, har vi så en katten. Hvad? Jamen, det gav mig uheld til sidst. Ikke min vej. Nej, det er dårligt, Nej, jeg må med. Yes. Fedt. Nej. Please. Jeg vandt den. Okay, jeg er med. Jeg tager de 2 højre hænder. Jeg har kun 1, så du kan bare satse på 3. Okay, jeg satser på 3 så. Sådan der. Yes, deal. Kom så. Okay. Er det blackjack? Hey! Okay, den her. Den hætter vi skal på. En gang til? Den tror jeg lige, jeg stander på, bare lige for en sikkerhed. Den her, lad os lige prøve en gang til. Bra. Det er fint nok, Ja, 10. Den første. 10'er. Ja, nej, så skulle jeg ikke hætte på den der. Nej, det er fint. Come on, Ness. Igen. Ja. 25 på den der. Jeg går i gang. Black igen. Eddermame sindssygt det her. Nej! Jeg kører med klatten herovre. Så kan man jo næsten gå ind igen, men... Yes, det er en helt stor hånd, den der. Så... Black det igen. Potentiale. Det er forkert, jeg er ved at vinde på. Nej, ikke 5. Okay, hallo. Jeg stander, han er 6. Det er bosskort. Skal jeg stande på 5? Jeg er standet. Okay. Jeg gør det. Nej. Jeg stoler på dig. Nej. Nej, jeg fik 17. Nej. Nej, det var lort. Nej. Nå. Du vandt det en. Ja, jeg vandt den en. Så spiller vi da bare 2 nye. All in på en hånd. Nå, det gør jeg ikke. Blackjack. Ja, tak. Så hælder vi bare på den der. Ja tak, det er fint. Den slår han ikke. Han slår den ikke. 9, og så får han en 10'er. Så ja. Du vandt alle hænder. Let's go! Jeg går all in på en hånd nu. Jeg gør det. Det æder med mange penge der. Kom så. Så. Jeg har også all in på en hånd. Kom så. Nej! 18! Nej. Nej! Jeg kan blive nødt til at stå på 18. Jeg bliver nødt til. Kom så. Jeg boster, så jeg keder af det. Nej! Satans! Så er det gamble igen. Ej, vi er ved at løbe tør for poser. Satans? Nå. Jamen, jeg har ikke mere gamble. Sådan der. Jeg har ikke mere gamble. Kom nu. En 10'er. Nej, jeg får simpelthen ikke 2 5'er, nu stopper det. Nej. Jeg stander 5 på den her. Ja, jeg stander i hvert fald ikke på den der. Eller ikke på den der. Du har en 11'er. Hey! 16, ved du. Jeg stander. Jeg gør det. Han boster. Ja. 14, 10, 100%. kom nu. 10'er. Du 16, kom er da virkelig bare en taber. Ja tak! Så for satan. Okay, så går det godt lige pludselig. Okay. Sådan der, det kan vi godt. Så. Ja. Blackjack, alle sammen. Blackjack. Satans. Jeg stander. Jeg bliver nødt til at stande på den der. 14. Skal stande på en 14. Han har 2'er. Det er bosskort. Altså, du er bedste blackjack, jeg også stod, så jeg stoler på dig. Og så 10 igen. 10. Nej! Ja, det er scam. Scam. Ej, det er med træls, det der. Den er 10 hver. Ja, jeg gambler pikslene væk. Så er ikke nogen pickles tilbage.
Ja, lige hurtigt. Jeg gør det. Nej, jeg gør det på den her. Kom her. Jeg fik blackjack. Fik du lige blackjack på det der? Ja, han gjorde også. Hvad? Så er vi skudt på 12. Ej, Så jeg lad os gå lige. scammet. Men hvad er det der? Nej, det gjorde du Spøgelse. ikke. Jeg tager den her. Den er lidt til, den kan jeg ikke lide. Hvad fanden er det, der, du ved, slår en ihjel, den her nu? Det ved jeg ikke, jeg tror det er spøgelser. Ja, det må næsten være spøgelserne. Ja, jeg går all in på blackjack her. Så gambler min pickles væk. Altså, det er nok gravsten Giver mig når jeg tænker over det. simpelthen ikke det der. Jeg stoler på det. Jeg stoler på det. Nej. Jeg græder. Skal du lige se, hvordan på blackjack på første... Ja, jeg er ikke. Jeg troede eddermame lige. Jeg troede seriøst lige. 10. Så skal vi skulle lige åbne en booster her. Hey! Let's go! Fortsæt. Jeg har nu. Og klar. Nu går vi all in. Vi vinder den her. Ja, jeg stoler på det. Hilder man. Se. Ja, en 10'er. Nej. Han er ikke blackjack, vel? Nej. Jeg var ikke igennem. Get fuck. Og så skifter man lige banen. Så skifter man lige herover. Ja, det virker altid. Og se, det giver held. Det gjorde det eddermame. Fuck, hvor vildt. Ja. Skidt på, mand. Se, så laver du hurtigt hænge, så går du over på rød. Nej. Og han gør det virkelig. Ja! Let's go! Og så går du over på blackjack igen. Og så satser du 100 på min blackjack. Ja! Okay. Han er ikke blackjack, vel? Ja. Jeg er fandme være heldig nu. Sådan der. Yes! Nu er jeg oppe på 200. Jeg er oppe på 200. What? Okay, du er sindssyg. Kig. Hvad? Kig. No fucking. Nah. Let's go. Let's go. Så er der gambling, mand. Spis. Ej, det er med vildt. Hvad har du prøvet den her endnu? Har du lavet en på 25? Fuck. Sat. Nej, men jeg laver lige nogle stykker nu. Nej, ved du hvad, jeg får bare lige en op på 25 her. Jeg hælder lige den der. Pis. Får en op på 25, det er fint. Det var 20. Ja, vi mangler lige den sidste 5'er. Kom så. Ja, det gør du simpelthen ikke, det der. Vent, spøgelserne, det er ikke spøgelserne, du er der på. Jeg er oppe på 40 nu. Det er nok, så er det nok gravstenen. Vent, er der en gravsten? Ja, det tænker jeg nok er den her. Kom så, 500. Lad os lige gøre det. Bare for sjov. Bare for sjov. En 100, det er også fint. Stop. Du skal ikke stoppe på 0. 85? Nej. Nå, super. Ja. Og så hælder vi lige bum 17, og så vender han en 10'er. Super. All in på sort. Kom. Yes! Kom så. Ej, det bliver rød, hvad mener du? Nej. Det bliver sort. Ja! Hey! Let's go! Nå, så kan vi lige prøve den igen. Sådan der. Og så tager vi lige en på 500. Lad os lige gøre det. Kan vi gøre det? Jeg har 4 pakker her, der er 40 hver. What? Så er det Jamen, din tur. det bliver lige vandt. Nej. Jamen, skal du lige se, hvordan man vinder 500? Ja, det må du egentlig godt lige vise mig. Jeg kan ikke finde ud af det tydeligvis. Sådan her. Du lander lige på 500. Og så satser du bare lige resten. Nå, det kan man ikke. I en mistet 30? Giv mig 30. Ja! Ikke? Ja, profit, man. Ikke engang. Se. Ja, all in på blackjack, mens. Og 20? Jo. Det hedder med min aftale. Så, bust. Ja, tak. Ses. Thank you for my monies. Nej. Sådan. Og så. Okay, blackjack på den første er min. Eller lad være. Det kan du selvfølgelig også. Det er også en mulighed. Og så. Ikke 22.
Satans. Du. Det er scam. Hallo, den der ghost, han scammer mig. Den der, den sidste. Og så er det godt, der er et par 10'er herovre endnu. Ja, men jeg kommer op på 200, og jeg ved ikke, hvor hurtigt. Nej. 500. Det var også noget her. Yes, super. Lad os gøre det. Jeg er klar. Jeg vender lige. Ja, og 4. Nej, en 2. Ja, nej, en 12. Please, please. 16. Okay, jeg bliver nødt til at stå. 5. Vend. Hvad har du der? Hvad er det, du har der? Ja, tak! Lige hvor meget har jeg så? Jeg har nok igen til jul. Men seriøst? Og så jeg skal lige være med igen her. Ja, same. Sådan der. Er du klar, du starter bare? Jeg er klar, yes. Kom så. Ikke en 4. Nej, ikke en 12'er igen. Hallo, 12'er. Ej. Nej. Ja, sorry. 20? Okay. Den kan vi godt være med på. En scammer. Han har ikke en 10'er. Ja. Ja, 10'er. Din. Okay. Det er fucking... Ja, jeg vandt den fint. Okay, så... det var mig med dumt. Så der. Så kan vi gamble alle vores penge med på den her år, som I alligevel får os til at tage. Lad os gøre det. 500. Okay, 100? Okay, 100? Okay. Okay, så gå ud og lave flere pakker. Ja, tak. Jeg tager det også lige det ene. Jeg har lavet 51, så man kan spille på den der over igen, hvis du vil spille på det. Hjulet. Hvor er den henne? Et eller andet sted i bunken. Okay, super. Den har jeg taget. Jeg vender lige 500 til os. Ja, vil du være med på noget blackjack? Ja. Den der. Yes! Nej! Den rullede lige over 250. Nej. Okay, stand. Hit, kom så. Ja, tak! Ja, 21, mand! Ja, same. Og han skal bosse nu. 10'er. Ja, tak! Så vandt vi lige alle vores kort der. Det er fandme fantastisk. Det er sådan, vi kan lide. En gang til. Ja, en gang til. Sådan der, jeg er klar. Jeg har alt for meget sats. Spiller vi lige den her over. 10'er! Nej! Okay, jeg stander. Jeg får nok det samme. Jeg kan ikke. Det er ikke en 13, den må du stoppe. Skal jeg? Hvad gør jeg? Han har så meget. Vent! 30. Nå, det var kun 30. PS2 Men han stoler vi på den? Nej, altså han har 18. Okay, han har 18, siger du. Satans. Nej. Boster han? Han boster ikke. Umuligt, han boster. Hvis han boster nu, så græder jeg. Ej, okay, han fik 17. Ja, okay. Så jeg vandt ikke engang noget på det. Jeg fik bare penge tilbage. Super duper. Nå, jeg prøver igen. Same. Den der, og den der. Yes. Det er rigtig mange penge. Jeg er klar. Det er sådan 140. Jeg spiller lige hjulet på over på den næste. Sådan der. Kom ud. Den tager. Okay. 14. Du gav mig simpelthen ikke 14. Nej. Nej. Hvad? Vi er enige om, man stander på en 14, ikke? Jeg havde gjort det. Han har 3. Jeg tager en 10'er, og så får en 10'er med som boss. Okay, jamen jeg stoler på det. Ja. En 10'er mere, Kom nu! Nej! Nej! Jeg tager lige 150. Jeg tager lige, 170. Nej! Okay, så vinder vi lige 500 på den her, så er det fint. Nok ikke. Måske 250? Julius! Stop! Ja! Yes! Så skal vi sgu have. Det er der med luksus der. Lad os lige tage den måde. Der, sådan der. Og så er en masse 10'er igen. En der, og så... Blackjack. Jeg tager den lige lorter. Okay. Nu håber vi bare på en 500 også. Eller lad være. Det kunne man selvfølgelig også. Det er også en mulighed. Okay, så prøver vi da bare igen. Kom så. En eller anden, der bare siger kaching. Det der, det var ikke noget, der sagde kaching. Det kan jeg godt sige dig. Smider alt på sort der. Sådan der. Kom så.
På en 10'er. Ah, pis. Hey, ja tak. Okay, så kan man lige spille den en gang til. $500. Nej, jo, nej. Fuck. Ja, jeg tager rød den her. Vent, jeg var med. Okay. Jeg satser på tal. Okay. Du tør ikke satse på grøn. Super. Jeg ved ikke, hvor meget det giver. Det er vel 32 tilbage eller sådan noget. Ah, pis. Let's go! Jeg tror faktisk, det bliver... Jeg stoler på en grøn her. Kom så. Grøn. Vi har brug for en grøn nu. Ja! Nej! Jo! Ja! Det ramte en grøn! No! Jeg er på 7 nu! Nej! Lav den 50'er! Der er seriøst no way! Jeg skal lige have den ene 50 der, så tager du bare resten. Sådan der er lige et par 50'er der. Og så bare 10'er. Og så er der 10'er. Nej. Okay, det er sindssygt det der. Ja tak. Ej, hvor er det Lexus. Boss. Ja! Det er derfor man spiller roulette. Der er no way den seriøst end på grøn der. Det var seriøst vildt. En rød tak. Det var en rød, ja. Super. Så spænder vi lige hjulet her, bare for hyggens skyld. 500... eller lad være. Goddammit. Der har du lige det hånd. Jeg skal ikke grine. Det er lige meget, vi har penge til det. Det har vi nu, ja. Jeg skal lige finde 50'eren her et eller andet sted. Der ligger et par 50'er imellem. Jeg tror der er minimum, der ligger 4. Åh, 250! Ja! Stop! Ja! Ja! Yes! Ja! Nah. Altså, jeg ved ikke lige, hvad der sker på det her held, men det popper off. Vi kan i hvert fald godt købe en teleporter. Det kan vi i hvert fald. Kom så. Blackjack. Det hedder mig ikke Blackjack, det der. Du. Det var scam. Scam. Jeg caller det. Jeg kan ikke se nogen 50. Altså, de må være her et eller andet sted. Okay, der er en 50'er der. Super. Rød. Sådan. Og så er en blackjack herovre imens. Jeg smider en 50'er på grøn. Okay, hvis den lander på grøn nu. Nej, nej, og så lander på rød. Jeg tabte 100 PS. PS også. 17, super stand. Og jeg er 10'er. Det var smart det der. Perfekt. Lad os lige spinde den der imens. Og spiller vi lige en med her. Okay! Super. Hvad med den der? Nej! Super. Fantastisk. Ja. Så prøver vi det bare en gang til. Kom så. Land på 100. Land. Stop. Du skal ikke stoppe på 5. Jeg tror, du misforstod noget. Nå, det er selvfølgelig bedre end ingenting. Nå, men så går vi all in på den her. Blackjack, kom så. Okay. 20. Easy. Kom nu sort. Nej! Det var da eddermame ikke sejt, det der. Nej. Nå, så prøver vi det bare igen. Er den snart færdig? Sådan der. Yes, all in, kom så. Shit. Håbet om han får en 10'er. Kom nu. 10'er. 10. Ja, en 10'er mere. 10'er. Ja tak. Ja, fucking tak.
er blevet de sygeste ludomaner. Bare begge to er det. Super. Stand. Okay. Okay. Get fucked. Nemt. Okay. Hvad er den der værd nu? 20. Altså den ene her, den er op på 160. Land på 250. 250. Julius. 250. Stop. Stop. Ja. Ja. Stop. Stop. Nej. Fuck. Eddermame uheldigt. Okay, ikke dårligt. Du får ikke en 10'er nu. Du fik en 10'er nu. Okay. Eddermame toxic det der. Kom nu. Nej. Okay. Okay, vi har rigeligt at gange for. Jeg gør det. Jeg vil så gøre det. Jeg har tabt sådan 300 kroner. Men Jeg har altså, 130 i den her hånd, Julius. Skal jeg satse det på en farve herover, eller grøn, eller skal jeg bare gå all in på blackjack? Sort. Okay, all in på sort. Okay. Vi gør det. Skal begge to bare stå helt op close. Pust den! Den skal lande på sort. Der puster forkert vej! Fuck! Nå. Nå. Jeg er i gang med blackjack. Lad du Vi gammel stander bare. Åbenbart. Har vi flere 50'er? Vi har ikke flere 50'er. Jeg tror muligvis, jeg lige fik taget en. Nå, okay. Jeg tror ikke, der er flere. Lille Boston. Hey. Nej, jeg tror ikke, der er flere. Nej, jeg havde en. Jeg kom til. Stop mig. Okay, nej. Stand. Jeg gider ikke. Stop. Yes! Jeg vandt du! Let's fucking go. Okay. Den der, Okay. den der, og den der. Kom så. Nej. Nej, det er fint nok. Det er en hurtig runde, den her. Det er Nej, fint. du vinder den. Ellers så... Nej! Nej! Han får ikke en 10'er nu. Han får... Okay. 10'er. Yes! Så. Nej, okay. Er du klar? Sådan der. Yes. Right, lad os gøre det. Kom så. Nej, ikke en 20'er. Ja, okay. Det kan måske godt gå. Kom nu. Ja, 10'er. Yes! Fucking let's go, man. Vi er ikke ludomaner, desværre. 500. 100 ind på rød. Jeg kan godt lige vise størstedelen af vores tid har allerede været inde i casino. 500. Videre. No. Yeah. No. All in på rød. Nej, all in på en farve. All in. Okay. Men skal jeg gøre det? Ja. Okay. Jeg går all in på rød. 525. Kom så. Og så skal der bare udbetales efter. Bare lave 50'er efter. Nej. Nej! Nej! Nå, så prøver vi da bare igen. 500. Jeg har... Satan. Jeg har 200 i hånden. Jeg satser 200. Kom. Jeg satser 55 på grøn. Jeg gør det. Nej, 40 på grøn. Jeg er 40 på grøn. Jeg gør det. 10. Kom nu. Men fik du det? Nej, så skal den ikke rulle over grøn. Nej. Jeg satser lige 40 på grøn. 400 på rød. Let's go. 400 på rød. Sæt 400 på rød. Ja. Kom. Okay, jeg skal se helt op close. Pust. Du puster forkert igen. Okay, jeg gør det. Jeg klarer den. Ikke 17. Okay, det kan måske lade sig gøre. Nej. Du fucked. Nej. Han åd dig.
Nå, så har jeg 55 på den næste. Jeg er med. Jeg er med. Ja. Så. Kom så. Ad. Ja. 11. Nej, ikke 15. Nej, ikke 15. Jeg er på 15. Stank den. Stol på det. Okay, jeg stoler på det. Jeg stoler snart ikke på det mere. Okay. Nej! Nej! Det var lige før jeg begyndte at stole på det. Øj. En der på. Ej, ikke. Nej, han er ikke 11. Hvorfor har han 11? Nej, hvor dumt. Fucking scamspil. Fucking skabspil. Lukas, vi er ved at løbe tør. Ja. Nå, så det. Skal du have? Jeg tror sgu bare. Deal? Blackjack, tak. Du var eddermame ikke blackjack, det der. Og du fik 21. Eddermame ulækker. Eller jeg føler mig lidt scammet nu. Vi har 4 poser tilbage. Ja, du tager dem bare her. Så for sat. Er du klar? Sådan der. Kom så. Jeg laver dem lige om. Skal jeg Jeg laver bruge dem lige om til... Hvad skal jeg bruge det her til? Nå! Den gav mig 2! Hvad laver den? Ja, vi gør det. Jeg er Nej, ikke vi ludoman, har jeg sgu ikke gjort det. sværger. Jeg sværger. Ludoman? Airhorn! Det var den, der reddede mig sidst. Ja, den her pikkel redder mig. Der er en på. All in på grøn. Så, here we go. Det virker vist ikke helt, hva'? Nå, det er noget lort. Nå. Altså, der er 2 på den der, hvis du gamble den. Er du klar? Jeg laver noget til 100. Trust the process. Kom. Gør der. Han boster. Fuck. Nå, Altså, vi havde hældet med os i starten. Og så røg den der bare afsted, hold det. vi skulle have stoppet. Så lejen var god. Ja. Og finde. Hvor mange penge vi egentlig kunne have haft der, så man kunne have købt alt muligt sjovt. Det husker vi næste gang. Ja, så køber vi noget sjovt. Man skal også have lov til at game en gang. Nå. Sådan der. En gang imellem, men vi har lige rager over 3.000 eller sådan noget. I et fucking spil. Ja. Hvor har du landet os ind? Eller du tog bare af, okay. Så lander jeg også ind afsted. Men hvad? Er der en bestemt moon, du er hen på? Okay, jeg kan ikke finde stave. Jeg er ligeglad. Okay. Lad os tage den allerførste. Jeg har ikke fundet stave heller. Implementation. Boom. Sådan. Gør så. Lad os afsted, du. Hvad fuck er det der? Har du set den der røde en, der står op? You can bring these home for an automated defense system for intruders. Undskyld hvad? Hvad skal det betyde? Altså sentries. Vent, vi har sgu da ikke købt noget, har vi? Nej, løs den øverste. Au! Der er sgu da en masse til at stille bier. Du døde ikke, vel? Julius? Okay, jeg troede lige han var død. Hallo? Jeg troede lige du døde. Nej, der er jo selvfølgelig er der jo en bikub lige ved siden af. Ja, jeg er sgu også en af de røde felt. Det skulle også være mærkeligt at stille fucking bikub, altså. Jeg ved ikke, Fuck, hvor dumt, mand. Hallo. Altså, hvor skal du hen? Bro, stik af.
udforsker bare. Udforskning! Vent. Hvad? Ej, den lyser! Nej, den sådan ikke. Ikke Nå. noget. Kedelig. Stop. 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 Jeg gider ikke. Nej! Ej. Jeg fik svar. Vent. Fik du det? Jeg fik det ikke. Nej. Det gør jeg ikke. ikke. Det ikke. Jeg kan lige Åh, ud. nej. Jeg fik lige det her. Åh, der er en mere her. Det er fucking løgn. God arbejde for ingenting. Var der ikke noget derinde? Nej. Jeg ikke hørt noget. Så fik du det også. Så det. Hvor fanden er jeg nu henne? Vent, hvor fuck er jeg? Shit. Nej. Okay, tilbage. Hallo Julius? Nej. Julius? Hey. Julius? Fuck dig, mand! Fuck Nej, dig, fuck. mand. Fuck dig selv. Fuck dig, mand! Fuck dig, mand! Det er idiot, man. Skal man svare? du kan lide det, har jeg hørt. Skal man svare, mand? Skal man svare? Jeg melder. Du kan svare, mand. Melder? Svampe, mand. Men hvor er du? Nej, jeg melder. Du er der. Ja. Hvad? Nej. Er det låst? Det gør bare den anden vej rundt. Det gør vi da bare. Så det vil sige, det er den der er lige der er låst. Wow. Ja, du må faktisk godt skubbe mig fra. Hey, der er noget herovre. Jeg føler mig lidt tyk med den her. Ej, der er ikke noget her. Ha? Men hvor blev du af? Jeg er herovre. Jeg fandt en turret. Jeg er herovre. Men hvor? Hvor er du henne? Hvor der? Prøv at se den her. Er det ikke sej? Hey! Nej, jeg kommer ikke engang langt væk. Jeg tror ikke, den kan lide mig. Men her har jeg lige været hej. Hvad? Gider jeg lade være med? Bro. Wow. Det æder med toxic, det der. Hallo Julius? Hallo Julius? Hey. Nå, så kan vi da lige gå ud med det her. Den der stamina, det er da utroligt, hvor langsomt den skal være. Julius? Ej, hvor kunne det være fedt, hvis de her svampe gad at komme af. Tak. Hallo Julius. Hallo? Julius? Jeg tror, jeg prøver at gå hen til nødudgangen. Det kunne også være, at jeg egentlig skulle tjekke, om han faktisk er død. Jeg er stadig i live.
Men hvad? Julius? Lukas! Hallo? Lukas! Ja? Jeg er henne der. Svamp lige nu. Har du Jeg svamp? kan høre døren. Der er en edderkop herovre. Kom over og hjælp mig. Jeg ved ikke, hvor jeg er henne. Jeg bliver ved med sagt la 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 la. Jeg er her. Jeg er her. Det er eddermand. Det var ikke. Jeg er her. Jeg kan ikke høre dig. Jeg har svamp. Julius? Du må svamp igen, mand. Hallo? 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 Ikke rør den. Ikke rør den. Du rører mig igen. Jeg kan høre den. Jeg kan høre den. Den sidder mig. Må jeg røre den? Må jeg ikke gøre? Lukas! Nå, Ja? hej. Hvad så? Der er en edderkop et eller andet sted. Don't touch me. Nej! Julius! Don't touch me, står der af en fucking grund. Jeg kan love dig for, at jeg speedrunner den der. Så kan det bare hurtigt, mand. Jeg troede, du kunne løbe væk. Nej! Der står don't touch me i grund. Ej, for helvede. Holy shit. Jeg lover dig for, at jeg speedrunner. Jeg er bare væk. Det er selvfølgelig også en måde at dø på. Nå. Næste moon, I guess. Lad os prøve den der offense. Så begynder, så vil jeg bare med. Ha? Skal vi se. Ja. Vi kan lige så godt lande imens. Fuck, står der derude i events. These will fart on you and it isn't pleasant. Undskyld hvad? Undskyld hvad? Taste salty. Lost net. Ha? Ja, det giver sgu da bare 0 og niks mening. Hallo? Super. Hvad kan man se? Bæksu. Hvad med noget lortmusik der? Ja tak! Det er åndssvagt, at man løber rundt med sådan en gøb her, ikke også? Og så kan man ikke engang fucking bruge den. Kan vi købe et eller andet? 169. Står. 169. Weedkiller, hvad fanden er det? Beltbag. Weedkeyboard. Flærken. Fuck, så man bruger flærken til. Emergency flare. Remote. Hold da. Okay. Cozy lights. Nej, det er alt det der skal. Jo, jeg vil have en goldfish. Skulle det have der at spise? Jeg er lidt sulten. Ja, det er godt. Jeg har måske ikke købt sådan en guldfisk. Jeg svær, at du er den største dude, jeg kender. Hvad? Ja, vi skal sgu da have en guldfisk. Hvad mener du? Den er sød. Nej. Det er faktisk ret imponerende. Bro, læs det for mig. Hallo, den der guldfisk er sgu noget meget sej. Hvad mener du? Når lige overlever en dag, så er den død.
Han skulle da meget fedt. Han er ikke Altså, jeg ved godt, du vil have et dyr, der skal repræsentere dig, ikke? Fuck, skal du hen? Var det en hentydning til, at jeg var lige så dum som en guldfisk? Hvad fanden? Ej, hvor er den grim. Bro, du er okay? Den skræmmer. Der var. Men hvor blev Julius? Ja. Du er langsom. Nej, ikke det her, mand. Gå væk. Seriøst. Det er den, der er skrevet. Ja, du vinder den. Ha? Julius? Det lød ikke. Det. Hvad fuck var det? Holy. Nej. Nej! Satans. Haha. Get duped. Julius! Nej! Nej! Jeg vil gerne op igen! Hallo, der er den der mærkelige stomper, eller hvad fuck den hedder dernede. Den så ret aggressiv ud. Det tror jeg godt. Super. Ja, ved du hvad? Hej. Nej! Pussy! Bruh. Det er eddermame dårlig stil, det der. Hallo, jeg ved ikke om jeg tør at blive hernede. Okay, den kører ind der. Så kan jeg godt gå her. Hvad fuck er det? Hvad fuck var det? Nej. Jeg gider ikke mere. Så det mig ikke. Yo, what? Er der en eller anden tudefjæs? Fuck af. Julius? Nej, for helvede! Julius! Nej! Julius? Han står bare deroppe og chiller. Bro står bare og chiller. Han var bare benchilling. Nå, nu er det hans tur. Hallo, der er en grædende mand derude. Nu vi se, hvordan han klarer det. Så skulle han eddermame bare op. Hvad må han så? Hvad? Skal du bare stå der, eller? Ja, det er han laver. Fuck er det bro laver? Han gør det. Nej, han tør ikke. No way. Han gør det. Altså, så kan du lige tage min krop med nu, når det er. Ligger bare der og søvnig. Bro sidder bare og spiller musik på Monster. Ding, ding. Han er bare helt stille.
Jeg hørte den der kigge der, og så hørte dig sige. What? Er du så ikke gået til dem? Hvor med øjnene lige ulækre. Alive står der på hjelmen. Cap. That's fucking cap. Hey, du kan godt lige tage min krop med. Tak. Okay, 360. 360. Noah skal bare... Jeg tænker efter det, ikke? Hvor skal jeg få min krop? Du skal spille Panic Core. Jo, lad os gøre det. Jeg elsker bare, når damer de små ind i olie. Hvad siger han? Derfor er jeg gode venner med Diddy. Ej. What? Hvad er det, bro? Han fabler. Men du er fed af helvedes til, mand. Du er fed dyr, mand. What? Hvorfor helvede Fuck, hvor er han toxic? Hvad fanden sker der for din krop? Fuck! Okay. Shit, mand. Jeg er fucking haunted, jeg er possessed. Det er når man er ved at komme i like. Huh? Jeg må sige, lad være. Det kan jeg ikke. Jeg er ved at komme. Okay. Fuck, men det var en... Nå? Du skal ikke prøve at sætte mig stok ind i væggen. Jeg er ikke din step, bro. Åh, satan. Du tør ikke. Træk. Det var ikke meget, der død med. Okay. Wow. Eddermame toxic, det der. A jar of big Moons. Wow. Så har vi en dag tilbage. Skal vi lige klare den, og så er det Panic Core, eller hvad? Confirm wow. Ja, jeg beklager den her. Så laver vi lige et I speedrun stedet derinde. for at sige alt vores lort, så vi gambler alt vores lort. Ja, jeg er enig. Altså, vi er jo ikke fuck. Altså, vi har jo pills, vi kan gamble op til... Er det 238? Præcis, jeg lander shippet. Søs. Easter, Halloween and Christmas. All in one day. What? Nej, og så er der bier. Nej. Hvorfor skal det være to røde? Hvorfor er der to os? Men hvorfor er det rødt? Oh my god, jeg kan ikke se en skid. Jeg kan heller ikke se en skid. Nej, der er bier over det hele. Nej. Ah! Jeg kan ikke se en skid. Altså, hvorfor er der fucking... Der er de der græskår overalt. Nah. Det der, det må vi egentlig godt smut. For et. Julius! Du døde ikke allerede af nogle bier, vel? Hvad fuck er det? Okay. UB altså. Item skills. Super. Stamina fuld op. Jeg vil gerne lige kunne løbe lidt over jer. Altså overlevede han, eller hvad skete? Hallo? Julius? Han er sikkert stadig ude. Han var der. Nah. Fuck. Nøgle. I got a key. I got a key. Der er min. Jeg troede fandme lige, du gik ind i den. Det er min godt, der key. Nej. Julius. Ja, du fik den også lige. Hvad griner du af med? Søs. Hvad fuck er det der? Super, det er ikke noget, man kan tage op. Fantastisk. Hvor er det der ting til at slukke? Hallo? Excuse me? Er der en eller anden, man kan slukke noget på her? Super, så gider jeg bare ikke gå hen. Jeg kan ikke finde ud af det.
Sindssygt. Okay. Hvad sker der her? Sindssygt. Det er med mørkt. Vent, vil det sige, at den stopper nu her? Ja tak! Ah. Der var ikke skid. Hallo Julius? Julius? Hey! What? What? Hey! Den siger mærkelige ting til mig. Jeg kan ikke lide den. Jeg kan ikke lide den. I dag? Wow, for helvede! Au, for satan! Kan du huske det der? Kan du huske det der? Men, det er de der energidriks. Man dør af dem. Julius. Ej, kom. Ikke første gang. Nå, okay. Nu er der mega meget energi. Hvad? Hallo, vent? Ja? Men hvor fuck blev du af? Ej, den bare der, sikkert. Okay. Jeg har tjekket. Jeg troede lige, du sagde, der ikke var noget hen. Hvad? Hvad? Hallo? Stor mand, pistol, shotgun, bang, bang. Hvor? Højre. Jeg kan høre ham. What's up, Cricken? Jeg troede sgu da ikke, jeg fuldt med os. What kan man jo sige? Jeg troede sgu da ikke, jeg fuldt med os. Hvad? Løb han bare lige der med min krop? Det er død. Hvad? Okay, du kan ikke døde alligevel. Stjal bare min fucking krop. What? Fuck den seriøst, mand. Alt hvad der kan ske, så skal jeg også have svamp oven i købet. Det er nok god idé at kalde på den der. Kom nu. Kom nu. Bare blod overhent. Ja, kom nu. Kom nu. Kom nu. Det er bare det, jeg hører. Der er 219 her. Der er ikke nok. Let's go! Nå. Det er kraftigt, du hører. Skål du. Ja. Jeg kan heller ikke løbe stadigvæk, så... Har du et problem? Har du et problem? Ej, det kan jeg ikke! Nej. Hvad fuck? Hvor er det grim. Hallo? Så var det ikke rart. Oh shit! Ej, det er ikke mod mig. Fuck, den var stor lige pludselig. En ting mere, jeg Som man skal. siger, Sorry, what? Hvorfor det? Okay, nu kan jeg kun se ham, det er fedt. Så du godt tegner. Uh-oh. Bro er muligvis bange. Fuck, det var sgu ikke så svært. Det var sgu ikke så svært. Der er en penge nok. Jeg skal have udgangen vejer. Det vidste jeg da godt. Han skulle lige på rundtur. Ja, jeg skal også lige gennem der helvede først. Brænder sammen nu. Held og lykke med at overleve med 3 Jeg hænger hoved. mig selv. Permanent. Eller, jeg tror, at hænge sig selv er permanent lige meget lavet, men altså... Fuck,
fuck, nej, nej, den er væk, det var fedt, så jeg vil hjem. Jeg ved ikke mere. Fanden er det skib henne, mand? Jeg kan ikke engang se 1 meter foran mig, så slemt er det her. Ude i det mørke. Jeg tror bare, jeg flyver på det her, ikke også? Altså gameplay. Så skal man bare heller ikke kende. Det er jo bare... Altså, Nå, han er fucked. Jeg ved ikke, hvor jeg er henne. Ej, det er ikke der no way, han overlever alt det der. Han er fucked. Shit. Hvor meget har jeg egentlig? Han er 100% fucked. Der er 228. Det er nok til at kæmpe for. Super. Det laver da nemt om til 10.000. Altså. Ja. Nå ja, vi har sgu da. Ja nok. Yes sir. Yes sir. Genialt. Genialt. Jeg vil fortsætte med at spille det her for evigt, jo. Gambling? Altid. Jeg tror... Men vi gambler lige helt Ja, væk. ikke Er det ikke nu, en god idé? Jeg gambler lidt væk, jo. Jeg er helt Jeg synes, det skal være sjovt, taber. Vi bliver bogstaveligt talt straffet, hvis vi taber gambling. Tænk over det. Yep. Kan jeg ikke sætte min selv helt vildt meget op? Vi er muligvis ludomaner. Kan jeg ikke sætte min selv helt vildt meget op? Company confirmed. Det tør du ikke. Hvordan ser det ud? Ej, kæft, du ser dum ud. Hvad er det blod, han laver? Hvad er det blot, han laver? Hvad gør du, mand? Hey, jeg har stadig min guldfisk. Ja, fuck it, tak. Der var en kunde, der fortalte mig en joke i dag. Hvad? I går var det jo så. Hvad? Hvorfor er det... Nej, hvad fanden var det? Hvad var det? Nej, Lukas, det var 40 hver. Det var gamepenge, det der. Ups. Lukas, din idiot. Det var gamepenge, din klaphat. Ups. Det vil mindre gamble for. Okay, den her, den er alene 91 hver. Hvordan skal jeg nu tilpasse min addiction? Det ved jeg da ikke. Jeg skal lige hæve den ene. Ja, og så vender du en 10'er. Hå? Det er kraftedeme med løgn. Nå, jeg skal lige gamble igen. Det er kraftedeme med løgn, mand. Jigt. Nå, altså... Kom så. Er du klar? Nej! Det er eddermame toxic. Kraftedeme i orden. Det er i orden, ja. Han har 9'er. Jeg taber den. Hvis jeg får 21 nu, ikke? Ja tak, get fucked. Jeg har bare hørt det der udyr der, det er rigtig sulten. Jeg tror, det er irriteret på. Altså, hans mave, den rumler rimelig meget. Så. Hey. Den. Han kan... 11! Nej, han har højst synlig 19. Han har højst synlig 19. Han har så meget 19. Har han ikke? Jeg prøver. Jeg tager chancen. Han har højst synlig. 10. Ja! Sådan. Vi vinder! Vi er millionærer! Vi er millionærer! Og jeg går lidt på rød. Okay. Nej! No way! Nej! Ej, det er dårligt. Hvor skal du sige du? Hvor skal du sige du? Nej! Det var 160, jeg tabte lige 160. Jeg var nede... 10. Nej! Au, mit hånd ned! Jeg tror på. Sagde du. Nå. Jeg går all in på grøn. Get fucked. Hvis den lander på grøn nu, altså. Nej! 13, 14 og 2 kan den ikke lige teleport? 13, 14 og 29. Er der en 10'er? Den har jeg ikke sat sig på. Nej, den havde jeg sgu ikke sat sig på. Vi skal vinde. Ja, jeg gambler katten væk. Gambler katten væk. All in på sort med katten. Jeg gør det. Kom nu. Ej, hvad er det? Den her jaw of pickles her. Jaw of pickles. Hey, det virker. Den kommer til at gøre Ja, katten all in på sort igen. Jeg får 21, jeg får 20. Sort? Nej. Nej.
Nej. Jeg smider mig. Altså, vores kat er ikke noget værd. Ej, han har lidt! Ej, jeg er broke. Har du flere penge? Jeg har 1,10 tilbage. Vent. Okay, jeg vinder. Jeg vinder det ene. Altså, gider ham der stoppe? To hænder, så går du ind på hjulet og vinder 500. Yeah. Hit. Ja. Ej. En gang til. Ej, du er lort, mand. Hvad mener du med, jeg lort? Det er dig, der siger, hvad jeg skal gøre. Den er 6 svar. Og den er en værd, Det er nu all in. All in. Vi går all in, grænser. Ja, tak. Kom så. Here we fucking go. No way, jeg får blackjack på det her. Jeg får 14. Hey, jeg vandt. Så nu er vi oppe på 2. Ja, vi er kun oppe på 2. Så. Ja. Ja, okay, han er 20. Ja. Han er pludselig så sindssyg. Hvorfor er han så sindssyg? Han snyder cheat codes. Cheat codes. Jeg kan ikke lide ham. Nå, skal vi hoppe i graven? Ja, lad os gøre det. Jeg vil have noget at spise sammen, jeg kan folk. Hey, jeg er med. Hallo? Altså, han er tydeligvis ikke sulten nok, vel? Hallo, er der nogen her? Yeah! Hvad blev vi begge til at spise samtidig? Jeg plejer sgu kun at tage en af gangen om det. Nå, super. Det gav ham heller ikke noget, så han var lidt ekstra sulten. Ja, man, fuck ham. Det får ikke mig den her gang. Jeg har planlagt alt efter. As you Right. have not met the profit Okay, quota, jeg er your enig. performance has been Jeg er deemed enig. below standard. Welcome to our disciplinary process. Jeg vil ikke med! Jeg gider ikke med! Nej! Vent, hvad?